Så. Sus, jeg har et klip. Skriv ned. Det var klip. Så skal du lige skrive, nu skal du være grundig, så skal du lige skrive her klip. Klip, bare skriv 3, 5 eller 3. Klip X. Ja. Og hvad så? Så skriver du her, gåde plus. Gåde. Plus logo. Plus logo. Ja. Det må vi godt tage nogle flere af. Og hvad har vi? Subtotal, var jeg ved at sige. Supertotal, hvad? Det var et halvtotal. Halvtotal? Det behøver ikke at være på mig, der er det her jakke hele tiden. Vi må godt tage nogle flere med jakken på. Var den god? Ja, det var den da. Ja, det var den. Ja. I love it. Super. Og lige skabet. Nej, det alt hvad jeg har optaget, det kan gå fuldstændig uredigeret ind i filmen. Ej, men du kigger vel også på, om der er folk, der går ind foran? Altså, Jamen, det var der nogen af. Jamen, Katrine, hun joggede jo ind midt i det hele, jo. Så har hun jo ødelagt klippet. Nej. Jo, det du forstår slet ikke. Det kører. Nu. Optagelse 4, Kano. Du trykker på den forkerte knap.